Det havde været en nat som tusinde andre nætter, og ingen af os vidste, hvad der forestod. Morgenduelige københavnere stod som sædvanligt ud af deres senge og begav sig til arbejdet gennem de stille gader. Sporvognene var netop kørt ud af remiserne og var på vej mod fjerne endestationer. Men endnu tav vækkeurene i de fleste hjem. Endnu sov københavnerne. De vidste ikke, at den tyske rigskansler for længst havde draget omsorg for en morgenvækning den 9. april 1940. Hans støjende vækkeur hed, som vi senere har erfaret, Weserübung. Og præcis til den fastsatte tid larmede 36 tunge tyske bombemaskiner ind over Danmarks hovedstad. Skibe lastet med tyske tropper var uhindret gået ind til Langeliniekaj. Inden københavnerne havde gnedet søvnen af øjnene og fundet ud af bombemaskinernes nationalitet, var byen besat af den tyske krigsmagt. Tyskerne havde opslået kvarter i Danmark. Hoteller og skoler blev beslaglagt. Det regnede ned over byen med små grønne sedler. Et opråb fra den tyske general Kaubitsch, affattet på et syndigt dansk, løgnagtigt i sin motivering for besættelsen, og løgnagtigt i sine løfter. En eneste stor løgn, der kom lodret susende ned i gaderne. Herrefolkets entré i Danmark. Kort efter talte et andet opråb til os, fra plakatsøjler og mure og fra radioen. Kongens opfordring til befolkningen om at indtage en korrekt og værdig holdning. For dem, der i de tidlige morgentimer havde givet livet for fædrelandet, rejste senere et monument på Vestre Kirkegård. Besættelsen var gennemført. Danmark et ufrit land. Forbindelsen til omverdenen afskåret eller under censur. Mørkelægning forordnet. Fra nu af indgik tyske soldater i gadebilledet, og til tonerne fra de tyske marcher, som hørtes rundt omkring fra udkommanderede orkestre, gik de grønne soldater ud for at købe ind til koner, kærester, børn og svigerforældre. Men de ville vise os, at de kunne mere end musicere. De foreviste eksempler på deres evne til at reagere mekanisk. Og her var de sikre på et taknemmeligt publikum, selvom de ikke forstod den kriblende munterhed hos de danske tilskuere. En lille klikke af danskere, som helt savnede sans for humor, og derfor følte sig hjemme under tysk styre, er blevet virkningsfuldt efter, og afholdt med Fritz Clausen i spidsen i november 1940 en mindeappel, der sluttede med grænsenedlægningen ved den lille hornblæser. Skønt de var støttet af tyskerne og følte sig mægtige nok til at true og udsprede rygter og magtovertagelse, lykkedes det dem dog kun at appellere til smilet. I juni 1941 blev Frikorps Danmark oprettet. Sammen med frivillige eller tvangsudskrevne korps fra andre okkuperede stater, blev det indsat på Østfronten. Medlemmerne af korpset forsømte ingen lejlighed til at udæske befolkningen. Det kom gang på gang til sammenstød, når frikorpset skulle afrejse eller ferierede i Danmark. Episoderne med Frikorps Danmark styrkede i befolkningen viljen til mere aktiv modstand mod besættelsesmagten. De illegale blade fra nu af et uundværligt led i oplysningen, forstod med styrke at trænge igennem den tyske propaganda. Bladene gik fra dør til dør, fra hånd til hånd. Overalt viderebragtes de sandheder, som tysk censur forbød landets legale presse at trykke.
Den illegale presse var et led i den allierede front mod Tyskland. Opfordringer til sabotage kom til lige direkte fra den engelske radio, og inden længe erfarede tyskerne, at når bragene lød rundt omkring, og røgen drev gennem gaderne, så var det de allieredes front, der havde forlænget sig ind over Danmark. Tyskerne så en mur af modvilje forvandle sig til en mur af modstand. Og da de i august 1943 stillede den danske regering over for helt uacceptable krav, fik de, og denne gang med konsekvens, at vide, at nu overskred de igen en grænse, de havde forpligtet sig til ikke at overskride. Om morgenen sås resterne af den danske flåde i havnen, sprængt eller sænket af mandskabet selv. Den henholdende politik havde udspillet sin rolle. Nu var der krig. Den øverst befalende over de tyske tropper i Danmark erklærede hele Danmark i militær undtagelsestilstand. Foran de danske kaserner vejede hagekorset, den danske hær blev opløst, soldaterne interneret, regering og rigsdag var ophørt at fungere. Men selvom det stod klart for enhver, at nu gik vi en mørkere tid i møde, og at krigen nu ville drage blodige spor over landet og ind gennem byens gader, var der denne augustmorgen fred i vores hjerter. Byen har skiftet ansigt. Noget af charmen er borte, men smilet er ikke gået under jorden. Stemningen er alvorlig, men ikke trykket. De samme ønsker og samme tanker forener hele befolkningen. Amalienborg er afspærret, men bevogtningen er dansk. Danske politibetjente patruljerer foran slottet. Deres kongelige højheder, kronprins Frederik og kronprinsesse Ingrid, med døtrene Margrethe og Benedikt. Kongens fødselsdag fejres i stilhed. Den øverst befalende giver nådigst tilladelse til flagning i sædvanlig omfang, men forsamlingsforbuddet opretholdes. Det stærkere samles under jorden de illegale kræfter. Danmarks Frihedsråd dannes og overtager ledelsen af den organiserede modstandsbevægelse. Trods dødsstraf og trusler går sabotørerne døgn efter døgn til aktion for at ramme de for tyskerne arbejdende industrier. Under påskud af, at jøderne i Danmark er de ansvarlige bagmænd for sabotagehandlingerne, meddeler tyskerne den 2. oktober 1943, at der fra tysk side er truffet forholdsregler til at udskille jøderne af det offentlige liv. Forholdsreglen viste sig at hedde Theresienstadt. For at neutralisere befolkningens reaktion, kædes meddelelsen sammen med oplysningen om, at hjemsendelse af internerede danske soldater nu vil finde sted. Befolkningen er i vid udstrækning kommet tyskerne i forkøbet. Tusinder af jøder er bragt til sikkerhed, og hver døgn sejler skibe illegalt over sundet med flygtende jøder. Det lykkedes de tyske politisoldater med bistand af danske nazister at indfange ca. 450 jøder, som deporteres. Adskillige tusinde undslipper til Sverige. Den militære undtagelsestilstand ophæves. Tyskerne indretter sig med befæstninger på strategisk vigtige punkter i København. Deres hovedsæde er Dagmarhus, midt i byens hjerte. Talrige steder i centrum ses de forhatte vagter foran beslaglagte bygninger. Forholdet mellem tyskerne og danskerne illustreres overbevisende af de enorme mængder af pigtråd, der er trukket om de tyske kvarterer. Og da tyskerne ikke uden grund ser en fjende i enhver civilist, spærres hele gader i hovedkvarterets omegn helt for civil trafik. Vestre fængsel for tysk afdeling, tortur og mishandling indføres. Den 25. april 1944 kl. 1 om natten sker to meget kraftige bombeeksplosioner i ejendommen Vestre Boulevard 27, hvor der findes et stort lager af amerikanske og engelske film. Der opstår en kraftig brand, og huset bliver helt ødelagt. To beboere kom alvorligt til skade. Et tydeligt tilfælde af schalburtage. Modsabotagen var iværksat fra højeste tyske sted og ramte blandt andet Nordisk Films atelier i Valby.
og Langelinjepavillonen. Den udførtes hovedsageligt af medlemmer af Schalburg-korpset, og tilsigtede dels at ramme danske interesser som en art straf, og dels at stemme befolkningen imod den rigtige sabotage. Apollo-teatret blev fuldstændig ødelagt. Domus Medica blev afbrændt under personlig ledelse af Bovensieben, som forhindrede brandvæsenet i at komme til. Mange store magasiner blev stærkt beskadiget. Og københavnernes kæreste forlystelsessted blev grundigt hærget. Tivoli blev for en stor del raseret. Glassalen knustes i millioner af glasskår. De mauriske tårne sank i grus. Den gamle have så ud. Der var stærk uro i befolkningen. Fredag morgen den 30. juni 1944 udløstes den i folkestrejk. I spærretiden var der de foregående aftener i mange af byens gader blevet tændt protestbål, som vedligeholdtes oppe fra lejlighederne. Fredag morgen indstillede sporvejsdriften. Samtidig lukkede telefonen. Københavnerne gik simpelthen hjem. Generalstrejken var brudt ud, og i løbet af mindre end 2 timer var den total. Lige over middag den 30. juni er der været demonstrationer på Nørrebrogade foran Bulldoggen. Kort efter sås en stor røgsøjle over Nørrebro. Varehuset stod i flammer. Om lørdagen var der på ny plakater på byens mure. Denne gang forkyndte de, at byen var i belejringstilstand. Der blev lukket for lys og gas. Værkernes personale holdtes indespærret af tyskerne. Alle byens udfaldsveje blev spærret med spanske ryttere, og tanks kørte gennem gaderne. Byens beboere hjalp hinanden. Opfindsomheden var stor, humøret ægte. I adskillige gader var brosten brudt op, og barrikader bygget som tegn til herrefolket, at her var der ingen passage fra dem. Der blev af de kommunale institutioner ydet virksom hjælp til byens befolkning, efterhånden som savnene blev mere og mere følelige. Medlemmer af magistraten og borgerrepræsentationen var i stadig kontakt med rådhuset, og foranledede blandt andet, at 80 medlemmer af Danske Kvinders Beredskabstjeneste uddelte 48.000 dåser med konserves af kommunens beredskabslager. Familier med børn under 4 år kunne på flere af byens hospitaler købe mælk. I alt udleveredes der 28.000 liter. Fra adskillige hospitalskøkkener blev der tillige draget omsorg for, at personer, der ikke havde fået mad i flere dage, gamle, syge og enlige, blev forsynet med brød og smør. Fra den 28. juni og til den 3. juli var der i København 904 ambulanceudrykninger og 117 brandudrykninger. Der var i alt 102 dødsofre og i hundredvis af sårede. Den 3. juli meddeltes, at alle trafikmidler atter sættes i drift, spærringen af Københavns bygrænse ophæves, og at gas-, vand- og elektricitetsværkerne har genoptaget leveringerne den 2. juli. I sommeren 1944 forandrede byen igen udseende. Foruden de mange i forvejen indrettede offentlige beskyttelsesrum, indrettedes nu svære betonbunkers, især på byens store åbne pladser. Flyvervarslinger forekom hyppigt. I alt havde København under hele besættelsen 141 flyvervarslinger. Til brug ved slukning af eventuelle brande indrettedes branddamme, således ved siden af rådhuset bag lurblæsersøjlen. Byens statuer og mindesmærker indkapsledes i sandsække og træ- eller murværk. Muslingeskallen blev til et muldvarpeskud, og drengene accepterede den som en udmærket legeplads. Og derinde i stuerne gik livet videre. Restriktionerne lagde tilværelsen i stramme bånd. Der blev dyrket et hjemmeliv som aldrig før. Bag de nedrullede gardiner brændte svage elektriske pærer. Husmødrene havde nok at gøre med at holde klæder i orden, og forny børnetøjet ved at sy om og stoppe og reparere. Det var en streng tid og en mørk tid, og det indenlandske brændsel sikrede vel den indendørs varme, men forsøgede ikke den hjemlige hygge. Tørverøgen drev tæt gennem stuerne, og et sort støv lagde sig på møblerne.
Tyskerne forstærkede terroren, og den 19. september 1944 nåede de et foreløbigt højdepunkt. Lidt før 11 om formiddagen blev der blæst luftalarm. Trafikanterne gik i beskyttelsesrum, og folk holdt sig inde og så til værs efter maskiner. Samtidig gik tyske politisoldater til angreb på byens politistationer. Til Amalienborg Slotsplads indløb melding om, at tysk militær mentes på vej mod pladsen. Der blev hast etableret spærrestillinger og opført lette barrikader. I forsvaret deltog også civile københavnere. Som en straf herfor kastede tyskerne bomber ind i en ejendom i Amaliegade. Ilden bredte sig til naboejendommen, men det tyske militær fik ordre til at trække sig tilbage. Politiet havde holdt stand og bevogtede fortsat lige til kapitulationen Kongens Slot. 1700 danske politifolk var blevet deporteret til koncentrationslejren Buchenwald. Retssikkerheden var suspenderet. For at skabe borgerne et værn oprettedes efter forhandling mellem Københavns Magistrat og kommunerne samt Justitsministeriet et vagtværn, der fik til opgave i den politiløse tid at beskytte liv og ejendom for danske borgere. Korpset havde ingen politimæssige beføjelser, men kunne foretage anholdelser i kraft af den paragraf i retsplejeloven, der giver enhver ret til at foretage anholdelser. Vagtværnene fik en ikke ringe betydning i tiden, der fulgte. Mørket havde sænket sig over byen, og forbryderne havde let spil. Overfald og tyverier forekom dagligt. Hele bander organiseredes og var udrustet med våben. Det var vagtværnets folk ikke. Men de gik til den farlige gerning med stort mod, og ikke mindst som iagttagere havde de en stor mission. Kunne vide sig sikker. Når som helst kunne man overrumples af en razzia. De danske landsforrædere i tysk sold var formeret i Schalburg-korpset, Sommers vagtkorps, der igen udviklede sig til det berømte Hippokorps, som residerede i politigården. Disse autentiske billeder, optaget fra et skjulested af en filmfotograf, giver et indtryk af hippomændenes forfærdende råhed. Offret er en tilfældig mand fra gaden. De, der ikke havde nødvendigt ærerne ude, holdt sig inde. Livets fornøjelser blev færre og færre, cigarerne mere og mere urygelige, men humøret var der intet i vejen med. Modet holdt man op. Hvert ord i den illegale presse blev læst med glødende interesse og fortalt videre. Radioen fra London og Stockholm aflyttedes af 100.000 flere gange om dagen. Den danske radioavis var den 19. september 1944 gået under jorden. De kendte stemmer lød nu ude fra den frie verden. Her i London, I hører BBC's middagsudsendelse til Danmark. Vi sender på 25, 31, 41, 49 og 15. Salgportager forekom i stigende antal. Tirsdag den 19. december 1944 gik ØK store ejendom i København op i lure. Samme behandling fik aller store etablissement den 23. januar 1945. Den 21. marts 1945 blev der i København givet flyvervarsling kl. 11.16. Men forinden havde engelske bombemaskiner rettet angreb mod Shellhuset, Gestapos hovedkvarter. Hele bygningen brændte eller styrtede sammen, kun ydermure stod tilbage. Ingeniørhuset og flere tilstødende bygninger blev antændt og fuldstændig raseret. Et stort antal frihedskæmpere, der sad som gidsler i Shellhusets tagetage, undslap og befandt sig pludselig i frihed. Gestapos arkiver blev tilintetgjort, og et meget stort antal tyskere dræbtes.
Ved angrebet faldt der bomber også et par andre steder, og en engelsk maskine styrte ned i garageanlægget mellem Frederiksberg Allé og Maglekildevej. Begge sider af Maglekildevej og den franske skole nedbrændte til grunden. Der var 138 danske dødsoffer, deraf 92 børn. De to minutter stilhed kl. 12 den 9. april 1945 forløb på en stilfærdig og værdig måde. Med ansigterne trods i vendt mod Dagmarhus mindedes vi kampens mange ofre. Umiddelbart efter at højtideligheden var afsluttet, opstod der et voldsomt skyderi. En hippovogn var under stilheden kørt frem gennem menneskemængden, og hippomænd begyndte at skyde på demonstranterne. De nyopførte bunkers ydede udmærket lag. Fra det sønderbombede Tyskland, hvor allierede hære fra alle sider trængte ind, strømmede det til Danmark med tyske flygtninge og sårede tyske soldater. Til København ankom mere end en kvart million. Efterhånden som der blev mulighed for det, fordeltes de ud over landet, men ca. 100.000 blev anbragt i Storkøbenhavn. Det gik hårdt ud over byens i forvejen stærkt ramte skolevæsen. Umiddelbart før kapitulationen var ikke mindre end 80 skoler beslaglagt af tyskerne. I skolegårdene var der trukket tøjsnore, og overalt mødte man dette syn af tøj, der hang til tørre. Men nu kunne det ikke vare længe. Det var alle klar over. Og helt forstod man det, da grev Bernadottes arbejde for at hjemsende de i Tyskland internerede danske og norske fanger lykkedes. Og lykkedes på en sådan måde, at vi med egne øjne så den ene store transport rulle gennem København efter den anden på vej til Sverige. Og så, den 4. maj 1945, om aftenen udløste spændingen. Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og i Danmark har overgivet sig. Herr London, vi gentager. Montgomery har i dette øjeblik meddelt, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og Danmark har overgivet sig. I nattens løb blev frihedsbevægelsens væbnede styrker alarmeret og indtog deres i forvejen bestemte poster. Den danske undergrundshær mønstrede 43.000 uddannede og bevæbnede tropper. De henved 3.000, der var interneret i Frøslevlejren, kom ud i friheden, og portene til Vestre Fængsels tyske afdeling åbnedes, og fangerne tiljubledes af befolkningen. I
En allieret militærkommission under ledelse af general Dewing ankom til Kastrup Lufthavn ledsaget af en engelsk luftlandestyrke på 20 maskiner. De modtoges med stormende hyldest, blandt andet af chefen for de britiske faldskærmstyrker i Danmark, major Ole Liebmann. Rigsdagen, som ikke havde fungeret siden 29. august 1943, blev atter indkaldt. Kongen og dronningen kørte fra Amalienborg til Christiansborg for at åbne den 95. ordentlige rigsdagssamling. Langs vejen fra Amalienborg paraderede tusinder af frihedskæmpere og tætte menneskemængder hyldede kongefamilien. Den tillid, I har vist mig. Mange personlige afsavn og liv har disse år krævet. Og vi samles i det gamle ord. Guds fred med vores døde i Danmarks Rosengård. Guds fred med dem, der lide af dybe hjerte, så store opgaver foreligger og kræver et samdrægtigt arbejde for at genoprytte, hvad disse år har søndret. Til dette arbejde ønsker jeg Guds velsignelse og beder dem, forene dem med mig i trefold hurra for vores gamle fædreland. Danmark lever! Hermed erklærer jeg den ordentlige rigsdagssamling for åbnet. General Dewing overværer rigsdagens åbning. Heartfelt thank you for what you've done. Den britiske feltmarschall Montgomery ankom den 12. maj 1945 til Kastrup Lufthavn, hvor han blev budt velkommen af statsminister Bull og udenrigsminister Christmas Møller. Under køreturene gennem byen var han genstand for stormende hyldest. Langs ruten paraderede danske frihedskæmpere. Under sit besøg udtalte Montgomery til pressen, at den danske undergrundsbevægelse havde været second to none. Den 24. maj overgik Københavns vagtværn til politiets kommando. Ved en parade på politigården takkede borgmester Bindslev vagtværnet for dets fremragende og modige indsats i en vanskelig tid. Borgmesteren mindede om de begivenheder, der havde ført til vagtværnets oprettelse. Og efter at have fremhævet den dygtighed og uforfærdighed, hvormed opgaven var blevet løst, overleverede han styrken til politidirektør Seidenfaden.
Politidirektøren takkede på stadens vegne og overtog korpset. Chefen for Københavns Ordenspoliti, politiinspektør Mellerup, bød velkommen til arbejdet til gavn for byens borgere. Den 2. juni 1945 afholdtes på Københavns Rådhus en reception for repræsentanter for de allierede hære, general Dewing, general Koratkov og oberst Hubbard. Formanden for borgerrepræsentationen, direktør Flytkjær, hyldede de allierede magter i en hjertelig tale. Repræsentanter for de allierede styrker, højtærede gæster. På staden Københavns og på Københavns kommunalbestyrelses vegne har jeg herved den glæde at byde dem hjertelig velkommen på byens rådhus. Mr. Chairman, on behalf of the Royal Navy, the British Army and the Royal Air Force, I thank you and the citizens of Copenhagen for your welcome to us today. It's 4 weeks ago today, almost to the hour, since I landed at Kastrup with a handful of airborne troops to impose upon the Germans full compliance with the terms of their unconditional surrender to Field Marshal Montgomery. The welcome that we, as representing the Allied armies in the West, received on our arrival here that day will always live vividly in our minds. Мы с радостью ближе познакомились с вашей страной и славным датским народом. В минувшие годы тяжелой войны датский народ мужественно переносил тяжесть свалившейся на него невзгод. Теперь в условиях наступившего мира в дружной семье свободолюбивых народов Дании будет свободно и независимо развиваться. Mr. Chairman, I wish to add a word on behalf of those of us from the United States Army, Air Force and Navy who are here in Denmark. You in Denmark have had to fight a rather lonely war from the inside of the German fortress. Gardens vagtparade marcherede den 10. juni for første gang siden besættelsen fra Garderkasernen til Amalienborg Slotsplads, hvor den afløste den politistyrke, som havde haft vagttjeneste siden september 1943. På vejen gennem byen og på Slotspladsen under afløsningen hyldedes garden af tusinder af mennesker. Kongeparret, kronprinsparret, prins og prinsesse Knud overværede afløsningen fra slottets balkon. Den 29. august 1945, toårsdagen for den danske regerings brud med tyskerne, fejredes som fridag. 106 frihedskæmpere, hvis liv var fundet i Ryvangen, førtes fra Christiansborg Slots ridebane gennem byen til Ryvangen, medens byens kirkeklokker ringede
og tusinder af københavnere flankerede ligtogets vej og hilste det med blottede hoveder. Drenge, I drenge som døde, I tændte fra Danmark i dybest mulm en lysende morgenrøde.